Tryk museknappen ned for at tage sigte til flipendo-besværgelsen. Slip igen knappen og brug besværgelsen. Prøv med den tynde. Brug flipendo mod den tynde for at slå den ned af gangen. Brug flipendo mod den tynde for at slå den ned af gangen. Hvis et tryllesymbol viser sig over en ting, kan den røres med magi. Din flipendo-besværgelse mod kontakten på væggen for at åbne døren. Flipendo kan flytte alle mulige ting, såsom denne kedel. Slå den omkuld her, Potter. Når du har åbnet døren, skal du fortsætte udfordringen. Jeg foreslår, at du udtænker, hvordan du nu vil krydse den bro. Jeg foreslår, at du udtænker, hvordan du nu vil krydse den bro. Flipendo har indflydelse på kontakten og kedlen. Flipendo! Flipendo! Jeg foreslår, at du udtænker, hvordan du nu vil krydse den bro. Flipendo! Når du har åbnet døren, skal du fortsætte udfordringen. Gå nu videre med at indsamle dine udfordringsstjerner. Jeg venter på dig længere hen. Wow! Nu må du krydse broen, herr Potter. Harry Potter, jeg er næsten hovedløse Nick, Gryffindors husspøgelse. Dette er en gemt spilbog. Når du rører den, vil dit spil automatisk blive gemt. Spillet vil genstarte fra dette punkt, hvis du besvimer. Du kan også hente et gemt spil fra hovedmenuen. Farvel! Du kan også hente et gemt spil fra hovedmenuen. Led overalt, Harry. Der findes hemmeligheder at afsløre. Ingen tager dig alvorligt, når dit hoved dingler løst. Flipendo! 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 Brug din flipendo-besværgelse mod denne blok for at slynge den bort fra stien. Blokken kan flyttes, men kun så langt. Løb mod den blok og stands ikke. Du skal klatre over den.
Flipendo! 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 Det er en gnom, herr Potter. De kan lide at plage unge troldmænd. Kast ham om på ryggen for at fuldføre udfordringen. De bevæger sig hurtigt og kan være ret plagsomme. Tillykke, herr Potter. Du har gennemført udfordringen. Du har indsamlet alle udfordringsstjernerne. 20 point til Gryffindor. Se så og skynd dig til flyvetræning. Da de kom tilbage til Gryffindors opholdsstue, begyndte Harry, Ron og Hermione at diskutere deres første spændende dage på Hogwarts. Der var meget at tale om, især indbruddet i troldmandsbanken Gringotts. Men der var ikke meget tid til at dvæle ved disse begivenheder, for Harry og hans venner skulle snart til flyvetræning hos Madame Hooch. Jeg er jeres lærer, Madame Hooch. I den første lektion skal I flyve gennem disse magiske ringe.
Du kan styre din kost med retningstasterne. Hastighed op og hastighed ned knapperne styrer din hastighed. Parat, Potter. Du begynder, når jeg fløjter. Godt klaret, herr Potter. Lad os få lidt mere højde på. Disse ringe skal nok give dig udfordring. Jeg har et talent for det her. Der var en lille point, der var et perfekt resultat. Lad os nu prøve med ringe, der arrangerer sig. Et perfekt resultat. 20 point til Gryffindor. Husk dig med, at du er den første elev, der har fundet det hemmelige rum siden 1867. Fra nu af må du komme og øve din flyveteknik når som helst. Du kan vælge det i hovedmenuen. Nu er det tid til din lektion i besværgelser. Ha' en god dag, herr Potter.